hvor mange københavnere, der booker test fra uge til uge. Og det er selvfølgelig det forbehold, vi må se det med. Det ændrer ikke på, at tendensen er klar. Der er et fald i vores hovedstad. Det tyder på, at københavnerne har ændret adfærd. Det tyder også på, at de restriktioner, som er sat i værk, ser ud til at have en positiv effekt. Men det ændrer ikke på, at smitteniveauet stadigvæk er for højt i København, ligesom det stadigvæk er for højt i resten af landet. Og det er derfor, det er nødvendigt at forlænge restriktionerne i hele landet. Hvis vi så zoomer ud og ser på resten af Europa, vores nabolande og hele det europæiske kontinent, så kan vi se, at der er lande nu, der iværksætter nedlukninger igen. Så selvom det nu går den rigtige vej i Danmark, så er epidemien og smittetallene fortsat i vækst i Europa. I Paris begyndte man tidligere på ugen en nedlukning af byen på grund af en kraftig stigning i antallet af smittede. I Madrid har de indført lockdown, der betyder, at borgere uden essentielle rejseformål ikke kan forlade byen. Der er vi ikke i Danmark, men det er selvfølgelig nødvendigt, at vi iagttager, hvad der sker, og at vi hele tiden arbejder for at nedbringe smitten, for vi går ind i et hårdt efterår og en vintersæson, hvor vi må forvente, at smitterisikoen stiger. Og derfor er det vigtigt, at vi holder fast nu. De afgørende redskaber, dem kender vi. Det er at holde afstand, og så er det alt, hvad vi gør med test, opsporing og isolation. Og i dag opdaterer vi som varslet vores teststrategi i Danmark. Det er en udbygning af den nuværende og en robustgørelse til efteråret og til vinteren. Vi har fokus på en fortsat udbygning af kapaciteten, blandt andet den ekstra laboratoriefacilitet i Aarhus, en udmøntning af den politiske aftale fra tidligere her i efteråret. Den store kapacitet skal hjælpe til at nedbringe ventetider på både at få taget test og få svar på test. Og så har strategien fokus på fleksibilitet, så vi kan målrette testindsatsen med konkrete steder og situationer, hvor smitten måtte vise sig. For det handler om at få brudt smittekæderne, så snart vi opdager dem. Så kan I nok se, at vi har sådan en badge på os, der står her, og det skyldes, at vi er i tæt kontakt med, ja, med forskellige patientgrupper og også med danske handicaporganisationer. Og de har selv præsenteret en idé om et badge, som kan hjælpe med til, at folk husker det her med at holde afstand. Det har været et efterspurgt redskab også blandt deres medlemmer, og derfor har Sundhedsstyrelsen hjulpet til med at udvikle sådan et badge her. Og derfor er det sådan, at alle danskere fra på mandag, vi kunne hente sådan et badge her på apoteket og på patientforeningernes hjemmesider, fordi vi skal alle sammen huske på at holde afstand, og det sker jo selvfølgelig, at nogen glemmer det. Og hvis man står i supermarkedet eller metro eller S-toget eller andre steder og oplever, at folk man ikke kender står lidt for tæt på, så kan det måske være godt lige at minde hinanden om, at der skal altså holdes afstand, og det kan sådan et badge hjælpe til med. Vi ved, afstand, hygiejne, det er vores supervåben for at holde epidemien nede. Og alle kan have en årsag til, at vi godt lige vil huske hinanden på, at vi skal holde afstand. Og det kan det her badge være med til. Med de ord vil jeg give ordet videre til erhvervsministeren. God. Tak for det. Jamen jeg tror jo, man afslører ikke store hemmeligheder ved at sige, at det står klart for enhver efterhånden, at coronavirus er et vilkår, der ikke lige går væk, sådan lige med det samme. Og de sundhedsmæssige tiltag, som vi tager for at holde epidemien under kontrol, de rammer selvfølgelig mange af jer, der driver virksomhed på jeres indtjeningsmuligheder. Vi ved godt, at I har det hårdt. Det vil jeg gerne understrege igen i dag. Og vi ved, at mange af jeres drømme og ambitioner og livsværk balancerer på en økonomisk knivsæg i de her uger og måneder. Det må, og det skal, og det vil vi støtte jer til at kunne komme igennem. Og derfor er beskeden herfor den i dag, at der selvfølgelig stadig er mulighed for hjælp, når nu tiltagene bliver forlænget. De eksisterende kompensationsordninger gælder allerede frem til og med den 31. oktober. Mulighederne for kompensation gælder med andre ord lige så længe som tiltagene gør det. Og regeringen forhandler helt aktuelt med Folketingets partier om den konkrete udformning af de nyeste tiltag på det her område.
Jeg ved, at I meget hellere ville kunne køre jeres forretninger uden at skulle have kompensationer. Men jeg synes også, at I skal vide, at jeres indsatser... Yes, så tager jeg lyden af her. Jeg stopper faktisk, fordi jeg har lavet rigtig meget video her til sidst. 5 dage som 50 videoer, ja. Det tager mig rigtig lang tid at uploade. Fordi jeg har fået nedsat min bredbåndshastighed, har jeg nedsat 3 gange hastighed. Bare for at spare 60 kroner om måneden. Det bliver jeg nødt til at gøre, fordi min økonomi er super presset. Jeg har lige oven i de der 7.000, jeg skal betale om måneden. I min et online-lån, så er jeg nødt til at skrive, jeg har lavet frivillig forlig på en gammel boligsag, næsten 25 år gammel. Som jeg skal betale i over 3 år, så det er 7.500 jeg er om måneden nu. Så jeg kan selvfølgelig ikke undvære 7.500. Ud af en førtidspension, og så har jeg endda også restskat. Jeg har et afdrag på restskat også lidt over 500 kroner, så det er nærmere 8.000. Det kan jeg ikke. Jeg bor rigtig billigt her. Jeg bor til lidt over 4.000 om måneden her. Jeg stopper med at ryge, jeg drikker ikke noget kaffe eller noget som helst. Yes, jeg tripper lidt rundt her, fordi jeg tænkte på, at jeg vil lige en tur til Lidl. Jeg har 2 tomme flasker til 6 kroner. Tænk på lige at købe... Jeg har nogle gode lakridser, jeg godt kan lide. Så jeg tænkte på lige at køre ned, fordi jeg vil lave en video, noget der hedder Fremtiden for Monko TV. Jeg tænkte mig måske optage den udefor. Vi har en kirke her. Det kan være, at jeg lige går bag der, men det blæser meget i dag, så... Der kommer meget lyd på. Men det så, de nuværende tiltag bliver så blevet forlænget med forsamlingsforbud af 50 mennesker, så forlænget til den. Ja, det var så 31. oktober, hvorfor de ikke siger 1. november, der er så nemmere at huske, hvis de bare sagde 1. november. Men jeg forlænger det her til 1. november, det bliver nok blevet ved med at forlænge, fordi ved du, coronavirus smitten stiger rigtig voldsomt mange steder i Europa, også i England og i Frankrig, og rigtig mange steder stiger det. Og mange lande er coronavirus-smitten er jo også underrapporteret, så yes, det er jo noget, der kommer til at stå på mange år, så der er ikke nogen vaccine nu, og det kommer der nok heller ikke i år, måske heller ikke næste år, I lover jeg, der kommer noget slutningen af året, og, men det er jo en effektiv vaccine, der skal komme, som kan deles bredt ud, så det gør der nok, om jeg er i live på det tidspunkt, det ved jeg ikke. Så. Og nu vil jeg vil tage mine sko på. Så jeg trænger lige til et par stykker lakrids. Jeg har sådan lige... jeg har lidt under 150 kroner på min bankkonto. Men der vil jeg lige lade være på min bankkonto, så jeg skal måske bruge dem til noget andet, når jeg lige mangler ikke noget mad og sådan noget. Så jeg kun lige bruge, hvad jeg lige har flasker på. Jeg har lige solgt tomme flasker for 12 kroner på dage siden. Så ellers skulle jeg godt have købt en lille pose slik. Men jeg tror også sådan 4 stykker lakrids, jeg købte sidst, det var kun 5 kroner. Og 2 tomme flasker, 6. Og 2 kroner er min på. Så jeg skal ikke have for meget. Jeg skal bare have en lille smule. Og så tænkte jeg mig bare ikke bare for at komme ud. Der kommer jeg ikke ud i dag. Så laver måske lige den video der, som jeg snakker om fremtiden for Monko TV. Det er jo ikke fremtid, det er de nærmeste på måneder. Og det er hvad jeg tænker på måske. Det gør jo... jeg bare lige kommer igennem det her måned og kommer til november for at betale det, jeg skal, og jeg har for 3.000 kroner tilbage til varmen her til november. Så vil jeg sætte 3.000 ind på kasket ind. Så jeg kommer igennem november og december, så kommer frem til januar for at betale det sidste afdrag. På det der lån. Og så kommer jeg frem til februar, så jeg har 1.000 her. Når jeg kommer frem til februar, så er jeg altså ved at være igennem af det her gældsfælde, halløj. Men det handler den her video, vi har bare lidt om minutter. Vi kan godt optage mig, der gør sig klar til guld og børn her. Så
det er ikke sikkert, jeg laver den der video for, men jeg var lige ude kort nu, bare for at komme ud. Og lige mine læsbriller på. Jeg uploader det her, når jeg kommer hjem her. Nej, jeg har mine rigtige briller på her. Og min pung i lommen her. Klokken er ved 20:02. Yes, go. Jeg uploader ikke det her, før jeg kommer hjem igen. Jeg skal huske mine flasker her. Nej, jeg trænger lige til at komme lidt ud. Yes. Det var ikke meget, 6 kroner, men det kan man godt købe en lille pose slik, for det går nok ikke meget, men det er jo lille. Jeg tror, det blev 5 kroner sidst. Hvis det bliver lidt mere nu, så har jeg 2 kroner i min kort. Og det er 6 mere, så har jeg lidt under 160 i min kort. Så, men jeg vil lige lade de penge være der. Men jeg skal have 4 stykker dej. Det er sådan nogle saltede lakridssutter, jeg godt kan lide. Jo, men jeg bare lige for at komme ud her. Jeg ønsker at hoppe... skal have kameraet ned i posen her. Eller er det min taske her? Yes, men presmødet er stadig i gang her. Og jeg bare lukker det ned her, fordi jeg smutter nu. Lukker det hele nede her. Nu kan jeg ikke se noget, fordi jeg er vant til med de læsbriller her. Yes. Lad mig lukke ned. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er fordi, jeg er ved at være træt. Yes. Så er vi tilbage her. Jeg er ved at se den her, der hedder Tina Wolf. Yes, jeg vil tage mine briller på igen. Men min internetforbindelse er blevet 3 gange langsommere. Det tager altså en time nu at uploade sådan et video på et kvarter. Men jeg trænger lige til at komme ud, så det vil jeg lige gøre. Og yes, skal jeg have kameraet med her? Yes, godt.